Travlt på noget. Og sendt uden bad. Nej, nemlig. Man ved det. Det var jo det, jeg sagde. Ja. Hej. Jeg går med tænder. Jeg går med tænder. Jeg sagde med din mor i går. Så jeg ville have 2 steder, hvor vi ude i går. Fik du så din is af din mor i går? Fik du is? Og din farmor også. Hvis du husker os. Skynd dig før de op. Så var det. Tak. Hej. Hej. Hvor er det henne? Vi må ned og hæfte dem. Det går. Mohammed William. Derovre. Hvordan kan du være over med Jimmy så? Prøv at høre, søde drenge. Vi har sagt det her 1000 gange. I må gå til en gule streg, fordi når I er i skole, så tror mor og far, I er herinde. Så tror jeg ikke, I løber rundt med, hvor der kører biler, motorcykler og cykler. Hvad har I købt? Ingenting. Skal I også til Jimmy for, at I købt noget? De har også Jimmy for at sige hej. Ja, de har sagt til mig, at de skulle købe 2 tikter mere til hver. Ja. Drenge, vi er nødt til at gå op, og så må vi lige få snakket med og få ringet til dem, ja. Det er bare have sagt, det er ret. Gå ved at sige, at jeg vil blive på jord. Jeg står lige og tæller alle mine penge. Hvorfor kommer I og forstyrrer mig?
Jeg har 2 drenge, der har været over med Jimmy her i pausen, og de må jo kun gå til en gule streg. Over ved Jimmy, hvem er det? Er det jer igen nu? Kurt og Frede? Det er jo ikke bare første gang. Det er heller ikke anden gang. Det er heller ikke tredje gang. Er det fjerde gang? Eller 5. gang? Hvad i alverden er meningen? Hvis det var tilladt at give lusinger stadigvæk, så skulle vi have haft en ordentlig omgang. Plus ordentlig af med bukserne og smæk bag i. Hvad har I at sige? Har I noget overhovedet at sige til jeres forsvar? Jeg gider ikke høre på det sludder der. Det er slut med det. Og hvis det sker en eneste gang til, så kommer I at aflevere det slik og alt det sodavand, I har købt deroppe hos mig. Kan I så skamme jer? Så, afsted med jer. Vi går op i klassen. Vi gør det? Ja, ja.